Jeg står nu her med Torben Johannesen. Hvordan var det at være nomineret til årets sportsnavn? Jamen, det var da spændende at prøve at blive nomineret. Det er jo ikke noget, vi er vant til i vores bueskydning. Vi plejer altid at blive forbigået af alle medierne. Men nu er jeg jo heldig her, at du kommer og vil have et interview med mig, så det er jo rigtig skægt at prøve. Så det er ja, sjovt og spændende, men desværre, selvfølgelig var det en fodboldspiller, der vandt. Sådan er det jo altid. Hvad var dine forventninger til kåringen? Jamen, jeg håbede jo, at de i det mindste ville nævne de ting, vi havde lavet. De nævnte jo kun, at vi var sølvvinder i hold til VM. Men fakta er, at vi har vundet guld ved indendørs Europamesterskabet. Og så har vi vundet sølv 2 gange ved World Cupsene i henholdsvis Kroatien og i Italien. Og så vandt vi så vores sølvmedalje i holdet også. Og det er faktisk, der er ikke noget herrelandshold i Danmark, der har lavet så store resultater, som vi har lavet i år. Så jeg havde håbet på, at de i hvert fald sagde det, men desværre så nævnte de jo kun, at vi har vundet sølv. Men det er jo flot nok. Det er okay. Hvorfor har du været nomineret? Jamen, hvorfor jeg har været nomineret? Jamen, det ved jeg jo faktisk ikke. Udover, at jeg kan jo bare sige, at det må være på de resultater, vi har opnået, at vi er blevet nomineret. Jeg ved ikke, hvem der har indstillet os eller nomineret os og sådan noget. Måske er det nogle af de journalister, som har bragt nogle af alle de små klip i Stifttidene og de små lokalaviser, at vi har prøvet at være i med, at der har hørt om det. Det kunne jeg forestille mig, det den vej rundt. Jeg ved det ikke, men det er mit gæt. Hvad er dine forventninger til den kommende sæson? Ja, den er jo allerede i gang for os. Vores bueskyttesæson, den starter jo indendørs allerede i sådan med konkurrencer i november måned i 2010. Men vi kalder det jo 2012-sæsonen. Og mine forventninger, det er, at jeg kommer op. Altså, nationalt, der håber jeg jo på at få en medalje til DM. Og internationalt, jamen, der har jeg jo faktisk allerede nået en del af mit mål, nemlig at kvalificere mig til VM, som vi skal over skyde over i Las Vegas her den 3. til den 14. februar. Så der må I jo gerne krydse fingre for os og se, om vi kan gøre det igen som hold eller som individuel. Men det bliver nok svært, fordi dem vi tabte til sidste år, det var amerikanerne hver gang. Men vi tror på det, og vi giver det et godt skud. Og så starter udendørssæsonen jo temmelig tidligt i år på grund af Olympiaden, sommer-OL. Så vi kommer nok til at fryse i starten, hvor vi skal starte med at træne udendørs igen. Men vi må tidligt i gang og på med vanter og alt, hvad vi kan have på. Kedeldragt og alt det, så vi kan holde varmen. Og så håber jeg på at kvalificere mig. Og placeringsmæssigt, jamen, indendørs, der vil jeg jo gerne nå en placering, der hedder top 10, top 15. Og udendørs, der vil jeg gerne nå op i top 20. Og ligge fast i top 20. Drømmen det er op i top 10, men det er tæt. Det er rigtig tæt. Det er ganske få point, der skiller os. Selvom vi måske er 140 skytter, så kan det være 4 point. Udendørs 720 mulige, så 4 point, det skiller, om du er top 10, eller du er i, ja, nummer 35. Så det er svært. Men jeg håber, at jeg arbejder målrettet frem imod det. Så hvordan ser fremtiden ud for dig? Jamen, det er garanteret noget, du spørger om, fordi du kan se, at jeg har grå hår, og du ved, at jeg er en halvgammel kal. Men nu er det jo så heldigt, at bueskydning, der er det ikke alderen, der gør noget. Så længe man kan se, og man har en rolig hånd, og man har styr på sin motorik, så kan man faktisk være med i bueskydningen. Fremtiden ser sådan ud, at jeg er blevet optaget på Team Danmarks prototrup, og det betyder, at jeg får adgang til nogle træningsfaciliteter, nogle sportspsykologer, nogle styrketræningsinstruktører, og blandt andet så får jeg også fri træning i styrkecenter. Og det har hjulpet mig rigtig, rigtig meget her, ja, bare i efteråret her og så frem til nu. Og det har jeg selvfølgelig i sind at fortsætte med, da det jeg regnede med, det var, at resultatet først skulle komme, når vi kom frem til udendørssæsonen. Men det har faktisk allerede nu vist sig
og give mig nogle gode fordele. Så jeg håber på med fortsat træning, og både på skydebanen, men også i vægtløftningslokalet, at så kan jeg måske opnå det, som jeg sagde, med at komme op i top 10. Og det kunne jo være dejligt. Så vi kunne ses her igen til næste år. Jamen, jeg siger tusind tak for interviewet. Det var så lidt. Det var hyggeligt at snakke med jer.